Hej. Vi er ved at øve til den her sangbog, Sange og Salmer. Vi skal på turné til Sjælland og Bornholm, og det er allerede fra på næste onsdag, torsdag og fredag. Det hedder onsdag, hvad hedder det? Den 4. Den onsdag den 4. Og nu hvor du er på Facebook, så kan du tjekke det hele der. Altså på onsdag Hillerød, torsdag i København, Nansensgade, og fredag på Bornholm. Og det er altså samarbejde med LM, Indre Mission, Confessor, ELM osv. Den er super ny, og vi har en masse lækre sange, som vi gerne vil rundt at synge og spille og lære folk. Så nu skal I prøve at høre. Er I klar til en lille intro? 1, 2,